er det mig og Gilse, Theo og Gilse video. I dag skal vi lære at klatre et træer. Det bliver sjovt. Ja. Nu viser Gilberto lige hvordan man klatrer et træer. Man starter med at sætte sin fod her. Altså i det der træ, i det der så tager man den her arm sådan der, og tager man den her arm sådan her. Hey, vi skal lige aftale, er det helt oppe i toppen, eller er det bare op til det her? Op til toppen. Okay. Så hænger, så gør man agtigt sådan her. Tager man der, tager man der, og så gør man først, så fat i den her, og sådan her. Sådan klatrer man det træ. Et træ. Theo og Gilberto. Kan du lige give mig et æble? Ja, det kan jeg godt. Der er et lige bag dit hoved. Ja. Pas. Tak. Og så klatrer man ned. Det kan man gøre på sin egen måde. Og nu, hvis man tør, men det gjorde jeg ikke lige, så går vi over til det her træ. Så skal jeg lige, jeg viser igen her. Og det her, jeg skal lige vise, hvordan man kan gøre. Der er 2 måder. Vi starter med den ene. Man gør sådan her. Okay. Tom fat. Gilse ligger lidt ved siden af gulvet. Under gulvet i det æble. Nej, nu klatrer jeg op på min grund. Jo, jeg skal. Og så gør man sådan her. Så er man oppe. Og så hvis man er, så hvis det er et æbletræ eller sådan noget, så skal vi tage et lækkert æble. Eller hvis det er et pære eller sådan noget. Ja. Nu skal vi videre til et nyt træ. Og det skal jeg også klatre i. Nej, jeg skal vise på en anden måde også. Så går jeg over til det her træ midt. Jeg plejer at krabbe på det. Klatre sådan her. Og jeg vælger bare Den her. Så gør jeg sådan her. Sætter foden på den her greb, og den kommer op. Og det her er også et æbletræ, så jeg kan også tage et æble. Det tror jeg gør. Ja. Det var stort. Nu der er lige en ny Ormehul. Hvis man kan det, så man også kan det. Men så er der den anden måde. Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Okay. Kom sådan her. Kom her. Og så hvis man vil have et æble, så skal man gøre det. Og det vil jeg gøre nemlig. Så skal jeg først finde det. Ja, og hvad? Og så